Når man skal lave chokolade, så får den smelter chokolade, man har lavet, ikke at grøne. Ja. Fordi er den grønet, så betyder det ikke, at den er flydende nok. Og det kan I også se, den flyder er ikke flydende nok. Den skal være mere grøn. Den skal ikke være så grønnet, den skal være helt glat. Jeg vil have det her chokolade ned i. Men jeg er ikke sikker på, at min plan kan lykkes helt. Den her chokolade er slet ikke flydende nok. Den her fejl må I helst ikke begå, når den skal have virkelig lang tid åbenbart. Det er slet ikke flydende nok. Jeg skal prøve sådan at skrue lidt mere op for varmen, og se om det giver en bedre kvalitet. Min farmor har tænkt os at prøve en anden strategi, hvor det er, vi prøver den ind i mikrobølgeovnen. Mikrobølgeovnen den burde være meget varmere end den der. Nu skal vi bare håbe på, at den bliver god nok. Mikrobølgeovnen er meget... Nu prøver vi så at prøve det i.